Ja, det er Ditte. Goddag, mormor. Ja. Det er Christian. Goddag, Christian. Goddag. Nå, jamen Christian, hvor er du henne? Jeg er da i Colombia. Det er jo stadigvæk. Ja. Ja, hvordan har du, Christian? Jeg har det godt. Har du det? Jeg har mange sommerfugle i maven, mormor. Ja, du har det, selvfølgelig. Fordi, jamen i dag, der skal jeg mødes med min mor. Skal du? Ja. Ej, ved du hvad? Hvor er det? Jamen, det var Christian, hvor vil jeg tænke på dig? Ja. Jeg tænker også på dig, mormor. Ja. Og jeg har taget dit brev med. Har du det? Ja, ja. Selvfølgelig. Ja. Men du ved ikke noget, før du har mødtes hos din mor om mange ting. Nej, men jeg har jo været sammen med noget af min familie her. Ja, nogle af dine, du har nogle søskende jo. Nej, ikke søskende, det er nogle moster og fætter. Ja. Og så har jeg jo fået, så har jeg også fået en mormor mere. Jamen, det er jo ret unge dernede. Ja, det er det. De er unge, når de får børn. Ja, hun er kun 77. Så du er stadig alderspræsidenten, mormor. Ja, det er jeg så, ja. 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 Men du har både en mor og en mormor dernede, og så har du mig her. Ja, og jeg er virkelig også glad for, at jeg har dig, mormor. Jamen, det er jo gensidigt, det ved du. Men jeg synes, at jeg er så glad på dine vegne, at du har fundet din mor og din mormor dernede. Det er så skønt. Ja, det er ret vildt. Det er meget vildt. Ja, jeg ved slet ikke lige, hvordan jeg skal forholde mig til det i dag. Nu går den der drøm, jeg har haft i nogle år, ligesom du ved ikke, hvornår du skal møde hende. Jo, her en gang i eftermiddag. Om det ja, nu en gang i eftermiddag. Ja, klokken er 11 herovre lige nu, om formiddagen. Ja. Og du, jamen er du både glad og nervøs og mange ting, ikke? Ja, altså jeg er meget glad, og jeg er også nervøs. Ja. Men jeg har jo heldigvis været sammen med familien, og de sætter jo enormt meget pris på, at jeg er der og glad for, at jeg er kommet ind i deres familie. Ja. Så men det er jo altså at møde sin rigtige mor, det er jo løbende at møde sin rigtige mor. Ja. Det er da den største løbende. Ja. Det er det. Jamen jeg glæder mig også. Det kan jeg ikke godt forstå. Ja. Ej, hvor er jeg glad på dine vegne. Ja, det er jo det. Og det er jo din mor. Jamen, det er jo en stor, stor dag for hende også. Ja, hun vil jo også være lidt nervøs, tror du ikke? Jo, det tror jeg, hun er. Men, jo, det er hun. Men jeg er overbevist om, at det bliver den største dag i jeres liv, begge to. Ja. Det bliver det. Ja. Det gør det. Det gør det. Det bliver en stor dag. Og det er så nu, om ikke ret lang tid. Ja. Jamen, jeg er så glad på dine vegne. Det er jeg også, mamma. Og du skal vide en ting. Jeg elsker dig simpelthen så højt, at jeg er så glad for, at du har været med på den her rejse lige fra starten. Jamen, jeg er jo lige så glad. Ja. Og jeg er sikker på, og så er det også godt, at din far, i Holstebro, også synes, at det er i orden, og det der. Ja, det gør han. Jeg har lige snakket med ham, jeg skal hilse fra ham. Ja, tak. Og han har det jo lidt bedre med hensyn til sygdom. Ja, det har han heldigvis. Ja, og det er jo da, det er jo skønt. Han har faktisk lige været på hospitalet for et par dage siden, og der sagde de, at de ikke kunne finde noget. Ja, det er jo faktisk rigtig mange glæder lige forud. Ja, og vi skal jo huske på, hvad du altid siger, at vi skal være glade. Ja, det mener jeg virkelig. Ja. Det er så utroligt meget at være glad for. Ja. Så må man lægge den lidt til side, det tømmer en, ikke? Ja. Jamen, det er rigtigt. Man skal ikke ignorere det helt, men man må gerne fremhæve Ja, men selvfølgelig, man skal ikke bare smide det væk. For livet, det er både det ene og det andet. Begge dele hører med til livet. Ja. Men prøv at være dejligt, at man finder en dejlig glæde indvendigt, så bliver man jo dobbelt glad. Ja, det er jo næsten endnu værd at blive dobbelt glad. Ja. Jamen altså, Christian, jeg synes, det er simpelthen så skønt at høre det, du skal fortælle mig her. Ja, det er det godt nok. Og så dejligt, du ringer til mig og siger, at jeg er så glad for det. Ja, jamen velbekomme det. Så det var rigtig sødt af det. Så det fremover, så hører jeg sådan lidt mere om, hvordan det var at møde, og hvad
I fik ud af det. Jamen, jeg vil ringe til dig måske i morgen eller i overmorgen, så ja, kan du... Ja, når du synes, at det passer dig, ja, ja. Så vil jeg rigtig gerne høre det på tro. Ja. Det vil jeg. Det er rigtig skønt, at du ringer til mig nu. Jamen, velbekomme, mor. Det siger jeg i hvert fald tusind tak for. Selv tak. Og tak, fordi du er der. Ja, men jeg er jo så glad for, at... Jeg har dig, og jeg har alle sammen, som jeg siger, hele Mulevitten, du kender godt det udtryk. Det kender jeg. Du kender sådan, Mulevitten. Ja, Mulevitten, den kender jeg også. Ja, jamen, det er jo et udtryk, og det har jeg nogen af jo. Ja, men du fyrer... Det er jo udtryk, du kender sådan, det er de forskellige. Ja, du fyrer nogle gange nogen. Ja, men det var, du har ikke sagt nogen helt gammeldags endnu, hvor jeg ikke helt har været med, forstået. Nej, prøv at få nu af dig. Men nu er det efterhånden, ikke? Efterhånden. Ja. Jo, mor. Ja. Men kan du... jeg ringer til dig i løbet af et par dage. Tusind tak. Ikke? Og så mange tak for det her. Velbekomme. Og du må have det rigtig godt, og ønske dig alt muligt godt. Tak, og mor. Og Guds fred. Tak skal du have. Godt. Vi snakkes ved. Hej. Vi snakkes ved. Hej.